Jeg vil vise, hvordan jeg laver en fin lænkekant i begge sider af arbejdet. Her strikker jeg første mask vrangløs af, og så strikker jeg så vrang. Og det gør jeg ind til sidste maske. Sidste maske strikker jeg ret. Finder jeg. Så det er det samme, jeg gør på alle pinde. Første maske vrangløs af, og sidste maske ret. Når man tager vrangløs af, skal man lige sørge for at stramme masken lidt. Og så strikker jeg ret ind til sidste maske. Og den strikker jeg også ret. Så vender jeg. Tager første maske vrangløs af. Strammer den lige lidt. Og så strikker jeg vrang. Jeg strikker ind til sidste maske. Sidste maske strikker jeg ret. Vender. Første maske vrangløs af. Strammer den lige lidt. Strikker ret. Og den sidste maske strikkes også ret. Vender. Første maske vrangløs af. Og strikker vrang. Ind til sidste maske. Den strikker jeg ret. Nu kan I så se, at jeg har fået nogle fine kantmasker, som ligger ligesom nogle lænker i siden af mit arbejde. Og det gør det også i den anden side. Jeg viser, hvordan jeg laver sådan en fin lænkekant. Den her lænkekant kan man godt bruge til at samle masker op i. Man kan også bruge den som en fin pyntekant. Den her metode, der strikker man første mask drejet ret, sidste mask tager man vrangløs af. Og det gør man på alle pinde. Så jeg starter med at strikke en drejet ret. Og så strikker jeg nu her på vrangsiden, strikker jeg vrang. Og jeg strikker hen til sidste maske. Og sidste maske tager jeg vrangløs af. Så vender jeg. Nu er jeg på retsiden, og jeg starter igen med en drejet ret, altså bag ind i masken. Og nu strikker jeg så ret, fordi jeg er på retsiden. Og jeg strikker hen til sidste maske. Sidste maske tager jeg vrangløs af. Og så vender jeg. Første maske, drejet ret.
Og så strikker jeg vrang. Ind til sidste maske. Sidste maske, vrang løs af. Vender. Første maske drejet ret. Og så ret til sidste maske. Sidste maske, vrang løs af. Første maske drejet ret. Så vrang. Sidste maske, vrang løs af. Hvis I så ser på de kantmasker, jeg nu har strikket, hvis jeg så lige drejer mit arbejde, så kan I se, at jeg på den måde får nogle fine lænker, der ligger på siden af mit arbejde, som kan bruges som en pyntekant eller til at samle op i. Hvis I ser i den anden side, det er på samme måde.